Hey Hallo Baba! Hallo? Jamen fjerken, vi har prøvet at sælge mig en bil. Nå, min? Der er én bil. Nå. Jeg tænkte, det er sgu bedst lige ham, og så sælge dig min sensor. Ja, ja, det er nemmere at sælge, Anders. Ja, ja. Ej, bare rolig, ligesom bare rolig. Det er bare, om den var i hele stand. Den, er, den ser komplet ud. Den er altid, jeg smadrer altid dem lidt, jo. Jamen, det er jo, du plejer at smadre dem, jo. Ja, ja, lige præcis. Så det er bare sådan, bilen ser ud nu for dig, ja. Ja. Vi kommer lige hurtigt igen. Ja, ja, giver bare god tid. Tak, Barbara. Jeg tror, den kører lidt hurtigere end Vakken. Det kan jeg alligevel ikke styre, jo. Jeg er jo kun, fordi tårnen er monsterfed. Altså, den, kan du ikke se, den har et par blinker, eller et par lys, der blinker? Nej, det er virkelig perfekt ud. Okay. Og lad ringe til Barbara og sige, tak for loven, den holder ud på motorvejen. Hvad fanden? Satan er I kører, mand. Hey, tag lige sammen, ikke? Den kører ikke særlig stærk. Jeg tror også, det er fordi, der er noget galt med motoren. Jeg tror, den mangler olie. Det kan godt være. Så brug da de blinklys, din fucking... Hvad er det med folk, så? Først de der motorcyklister, der kører og krydser vejbanerne på motorvejen. Folk, der ikke bruger blinklys. Ja, ved sgu det er da, fordi folk, der kan ikke finde ud af at køre bil. Nej, jeg kører heller ikke særlig godt bil, så er det en rigtig dårlig kombi. Jamen, jeg kører heller ikke særlig godt bil, men hey, jeg kørte galt lige før, da vi kørte hurtigt. Nej, det er rigtigt. Der døde jeg ikke. Og hvad kørte vi der? 420? Ja, du blev kidnappet. Nå, jeg blev kidnappet sidst. Hvad har du gjort? Ingenting? Ingenting overhovedet, og Barbara, han blev også kidnappet. Ja, ville de have penge, eller hvad? Nej, jeg blev simpelthen så forvirret, fordi vi stod bare hen ved den der Yellow Jack. Ja. Og så er der bare nogen, der siger, hænder nok, de kommer kraftedeme lige med her. Og så tog han ned på den der slagteri nede i byen. Men så kom der fire andre og sigtede på ham. Og så lige pludselig, så var der ingen. Og så gik det lidt, så kom han tilbage, ham den ene person. Så tog han os med ud på stranden. Det var virkelig forvirrende. Til sidst så kom politiet, og han fik nogle løse penge. Kalder alle vogne? Kalder alle vogne? Hvad så? Skit. Og 200. Hvor er Bobber henne? Jeg tror, han er kørt videre. Jeg får tilbudt. Jeg har 7 millioner for min, den der 20 millioner spil og en Grotti. Det er ikke dumt. En Grotti i Italy? Ja. Jeg kræfter mig taget igen, Jack. Gjorde du det? Ja, jeg kræfter mig igen. Ja, jeg kunne godt høre, hvem det var. Jeg tænker, 7 millioner og Grotti, det er fucking dumt. Nå, kan jeg ikke lige få dit nummer? Jeg skal lige kode det ind. Jo. Barbara Collins. Ind under opret. Ny fordi... Det er en spiller, FC Midtjylland har haft. Bobba Collins. Åh, han er snik i ham der. Jeg står lige og snakker med Bobba og Samir. Du ruller det væk. Ej, kom nu, Jack. Det er bare et lille klap. Det er bare et kindkys. Samir, stop. Skulle du købe den vakke, eller? Ja, til 2-9. Til 3? Ja, 2-9, jo ikke det, du sagde. 3-1. Nej, du sagde 2-9. Jeg sagde 3. Du kan altid farve den om, så den ikke ligner Amandas tidskone. Så ved folk godt, hvor den har været henne, eller hvem der har været i den. Ja. Den har sgu nok ikke været deroppe, jo. Ej. Ej, ikke bilen. Det godt ej, nok har hun røvet som parkeringsplads, men... Ja, det skal du ikke sige højt til hende, fordi jeg tror... Så... Jeg tror jeg ikke, du ser dagens lys. Ej, det er godt, hvad jeg ser det sidste lys, og så er det slut med Samir. Ja. Sådan der. Så skal du lige skrive under. Skrive. Perfekt. Hold da kæft, når jeg ingen penge igen. Men det er næsten sponsoreret af Barbara det hele, jo. Ja, det er det. Jeg har 243.000 igen. Men du har en hurtig bil. Ja, ja. Og jeg har Vakken, og jeg har Spectren. Ellers må vi ud og røve nogle banker til mere. Ja, det kunne vi også gøre. Uha. Så tager vi Shaq som gissel. Ja. Vi skal bare passe på, at det er mandag, hun ikke finder ud af det. Jamen, hende tager vi sgu også med, så. Så kan I ligge kanal om i øvelokalet. Okay. Aftale. Oh, okay, så. Hvor mange så det? Jeg så det. Ja, jeg så det. Ja, det er mit. Jeg så lige, hvad er en Olli? Hvad falder han af nu? Skal man bare sætte kameraet på? Hvordan ser fjernbetjeningen ud, Shai? Den sidder oppe i numsolet. Nå, men jeg prøver lige at styre den så. Prøv at stå stille. Jeg vil prøve den. Ja, ja, bare stille op. Så er jeg godt der. Jeg tror, vi er så dårlige. Prøv lige.
Ish, jeg kan ikke lide at gå på det, man. Oh my god. Jo, nu må jeg sige, kør. Jeg så dig ikke. Jeg skynd dig at køre. Du står bare inde i båden. Helvede, Shaq, er du okay? Ja, jo. Har du brug for noget støtte, eller? Nej, det er fint. Altså, jeg tager det hele som en mand. Selvom det... Det går sgu lidt ondt. Det gnæver ind i huden. Hvad fanden skete der? Faldt du, eller bare? Eller? Ja, jeg faldt lige bagover. Jeg var ved at lave sådan en triple X. All the way around the world. Ollie, det gik ikke så godt. Det lyder sgu da også som en eller anden svær trick. Ja, men jeg troede godt, jeg kunne. Jeg har gjort det før nemlig, da jeg var 10. Ja, så kan du lige få dem her, Shai. Tak for det. Jeg lægger mig her ved siden af bassinen. Ja, tusind tak. Man skal ikke tykke bare... på dem, vel? Nej, for helvede. Ej, jeg finder lige et glas vand til dig. Bare pas på med at holde det for meget i munden, for det er godt smag ulækkert. For helvede. Ej, for helvede, du skal da slet ikke tykke på dem. Ej, det smager fandme af helvede sted. Den er jo lidt dyr. Ja, ja. Hvad koster den sådan cirka? Jamen, jeg sælger den til 2,2. Okay, det er sgu ikke over til helt. Det er en million billigere end nyprisen. Ja, men jeg har sgu kun lige rundt regnet en million. Det vil nok ikke sælge den til. Okay. Hey. Hallo. Hvad så? Du har den der bil der. Ja, hvor fanden var du henne, mand? Var du i Australien? Ja. Yeah. Okay. Ja, den koster 625.000 fra ny. Jeg sælger den til 350. Ja, okay. Nå, jeg prøver lige at tage en tur. Det er den. Bare mig, han vil gerne snakke med dig bagefter. Ham der? Ja, yes. Om den der bil, du kan op i, eller det, du har sat til salg. Ja, selvfølgelig. Hvor hurtigt har du fået den op på? Jamen, da jeg kørte herfra og så hen til Brugvandsvandet, der fik jeg den op på 200 eller andet, 220. Jeg har haft den ned ad bakken, måske kørt 270. Ja, okay. Ja, så skal jeg jo lige have... Det er jo kun 300.000, eller 350.000. Ja, så skal jeg lige have solgt den til Chester 3 først. Ja, det er i orden. Hallo, Shaik. Ja, hvad så? Skulle vi have... Fik du den solgt? Ja. Ja, skal vi have ordnet? Ja, som man siger. Ja. Jamen, hvad er din garage nu? Jamen, jeg tjekker nu det igennem for lige noget rust, hvis du nu ikke har set det før. Jeg har sgu ikke noget på den her. Det er det ikke det? Har du lige haft noget til syn og sådan noget? Ja, det har jeg. Okay, fint nok. Så tror jeg, skal prøve dig, Shaik. Godt. Mit garage nummer, det er... Det var den her 2307. Yes. Så skal du bare lige skrive under der. Og det gør jeg der, og så lige en krusidul. Yes, perfekt. Sådan der. Jamen så siger jeg tillykke med bilen. Mange tak. Goddag. Jeg har en aftale om at komme her og ned. Ej, det passer ikke. Jeg skal bare lige... Det skal du sgu tage med bundgas. Det er ham, der til sådan noget. Okay. Nå, men jeg skulle lige høre, om jeg har sådan noget sprinklervæske. Jamen det kan vi da se, om vi har herovre på hylden jo. Okay, jamen jeg ved ikke, hvad forskellen er på det, men jeg skal have det billigste. Den billigste? Det billigste, eller ja. Og så skal jeg have noget blinklysvæske. Bum. Det var Kasper Olsen, der sagde, at det blev man nødt til at hælde på en gang imellem. Det ligner vist en af de der. Der står det meget småt, og jeg har sgu ikke mine briller på. Motion lotion. Jamen, så skal jeg bare have sådan en, og så blinklysvæske, og så tager jeg også en t-shirt. Jeg vil gerne have den grønne der. Den grønne der? Ja. Jamen kan du se prisskiltet på den? Ja, det er ikke alle sammen, der er samme pris. Jamen, sidst jeg var her, der betalte jeg 170. Ja, 170, og så hvad står der på dem her? 300 ml. Jamen jeg tror, vi kan sige en 500 lap, og så får du det hele, du. Okay, er det sådan en fast pris? Nej, nu er jeg bare lige skudt for hoften. Så får du lidt rabat jo. Ja, okay. Jamen, det bliver gerne her. Du kan bare tage den t-shirt, du vil have der. Og de shampoo og så videre og så videre. Bip-bup. Det bliver 500 kroner. Fedt, har I mobile pay herinde? Ja. Nummeret det står lige der, nede på den der blå der. Der står 75. Yes, så får du lige en kvittering. Tak for det. Kan jeg få en brus til det? Skal vi se, om vi har nogen hernede? Hvad? Ja, du skal vel have sådan en medium her. Jeppe, værsgo. Tak for det.
Og den er jo gratis, fordi du gav en krone ekstra. Ja, tak. Jamen, så tak for det, og så kommer jeg igen senere, når jeg har kørt galt i en bil. 10-4. Hey. Tulu. Har du et eller andet arbejde, eller sådan noget? Ja, jeg har to. Åh, hvad er det? Altså, er det fordi, du mangler noget at leve, eller hvad, monsieur? Ja, ja. Så pis ned i minen, altså, så skal jeg købe din alubarter. Hvor meget kører du for? 150 stykker på alubar, altså. Det er sgu ikke nok. Ej, okay, altså, det er en god pris. Aha, det vist ikke. Det er ellers så godt tilbud. Ja, det var godt. Altså, var det dig, der havde en super bil til salg, eller? Nej, jeg har sgu ikke noget. Den, der skriver, kom til Yellow Jack, så viser jeg alle mine superbiler frem. Men var der ikke nogen, der vil sælge nogle biler, eller hvad? Jo, jeg har en masse biler, jeg gerne vil sælge, altså. Ja. Men altså, jeg skal lige ud og købe en ny bil først, altså. Jeg skal have noget at køre i, hvis du forstår, altså. Ja, selvfølgelig. Vil jeg prøve at køre i den der toppen, eller hvad, altså? Ja, du tager bare en tur rundt, hvis du vil. Kan du med ud og køre, Michel, eller? Nej, jeg skulle lige lade. Det er jeg. Shaik, kan du fikse biler egentlig? Og det kan jeg sgu ikke lige nu. Jeg har ikke en mekaniker at regne med mig. Hvis det er mekaniker, så er der en lige de over, der på arbejde. Han har været væk i lang tid. Hvad? Han har været væk i lang tid, ham. Franskmanden. Ja. Nå, jeg bliver så løbet. Er han ikke bøsser? Tjek, du skal ikke på mig, det ved jeg da ikke. Nå, men det virker bare sådan lidt. Eller kom ikke kommer der ting, eller? Alt muligt. Han kalder op folk søde og alt muligt. Yeah, nu kommer min commit tilbage. Okay, jeg har ikke søgt noget. Nej. Nej, det er ikke. Han er 100% homo. Ja, 100. Men vi har ikke snakket om det. Nej. Jamen, jeg kan sgu også godt lide, når solen er op, altså. Det er sgu lækkert. Solen, det er sgu... Ja. Og gift toppen, Holm. Det er min pisbil, du har der, altså. Fjern den fra mit øsyn, altså. Jeg synes, den er meget fin, er den ikke det? Gør den ikke godt? Den er fandeme dårlig, jo. Altså. Men den er også... Den har det ikke så godt i motoren, for tiden. Hvad med de her, du har først sat på ved hexbollen? Er det ikke noget, der ruster? Nope. Okay. Det er ikke rust, du. Nej, men jeg tænker bare på fremtiden. Nej, det er rustfri stål. Den her, det her foran her, hvad er det noget, du har sat på? Ja, den der store sluse. Yes, og det er til luft. Ja, sådan ser det ikke. Det får den bare til at se lidt federe ud. Nå, okay. Jeg skal lige spørge, om den har det med overheat. Nej, okay. Altså, jo, den overheater, der er dens udseende, men det er så, hvad det er. Åh, ja, okay. Nyprisen er 2,1, kan det ikke passe? Jo. Er den tunet? Ja. Top tunet, du. Jeg vil give 1,2. 1,2, jamen, det er fint. Er det det? Det er helt fint, du. Okay, så skal jeg søge mindre. Fuck. Nå, super, hvad er det? 1,2? Vi sagde 1,1, gav vi ikke. Ej, jeg synes, du sagde 1,2. Ja, det var det også. Men de sidste fire, det er 1, og det er 4. Ja, det er også det. Ja, ja. Og jeg skal også lige bruge dit fulde navn. Shai Guldurk. Eller yes. Fulde navn. Ja. Det er lang tid siden, jeg har sagt det. Shai Guldurk Benhandar Efturk Jensen. Okay. Her har du nøgleren til dem. Tak for det. Ja, det er også lidt Shai. Er det Shai? Ja, for helvede. Åh, for fanden. Altså, jeg har en bil, jeg rigtig gerne vil sælge til dig. Shai, jeg vil gerne sælge dig den her. Hvad siger du til dem? Det er min bedstemors. Hun er gået med det, så jeg tænker godt, du kunne købe den. Jeg tror, der er for meget rust under bunden på sådan en der. Nej, det er det ikke. Den er nysynet. Altså, der er en lille bul her. Ej, ved du hvad? Jeg har sgu en med til. Hvad satan? Du kan ikke have nogen pink bil, altså. Jo, prøv at se her. Prøv at se. Jeg har sgu en mente. Du har god stil, monsieur. Rigtig god stil, altså. Hvad byder han 50'er? Ja, du kan få et spyt i munden sammen med, altså. Jeg byder 100 kroner. Jeg kan godt se, at den er lidt mere pink. Ja, den er den varme pink, vi kører herovre, altså. Tjek, er der sådan noget vidt i, eller hvad? Ja, det er der en lille smule. Skal vi ikke bytte? Jeg kalder det... Farven, den kalder jeg The Inside of Amanda. Nå. Okay. Oh la la, hvem er Amanda, monsieur? Er det din prostituerede, eller du plejer at gå til? Nej, det er min kone. Nå, for satan, undskyld, altså. Satan, jeg troede ikke, en mand, der hed Shaik, han havde en kone, altså. Jeg troede kun, han blev... Aldrig skulle jeg sige, eller... Jo, det vidste jeg godt. En Shaik, det er sådan nogen, der plejer at have et harem, jo, altså. Jamen, jeg har også haft flere, men det kunne jeg ikke holde til. Hvorfor hopper du op på min bil, monsieur? 50 fordi jeg har købt den.
Jeg vil ikke sælge den til dig, altså. Du kan ikke håndtere bilen, altså. Jo, det kan jeg. Nu skal du bare... Det tror jeg sgu heller ikke, du kan. Nej, det kan jeg altså godt. Det er jo en stor en. Det kan jeg godt. Jeg kan håndtere bilen, altså. Du er slet ikke cool nok. Du kører jeg kan godt håndtere... Hallo. Jeg kan godt håndtere den. Pisse af med dig, altså. Nej, du pisse af med dig selv. Mister... Ja, jeg skal nok flytte den. Fandt lige mig så sulten, altså, efter et handjob, altså. Vi skal bare ikke have mus med ærter igen, det gider jeg ikke. Jo, jo, det er det bedste i verden. Så vil jeg sgu hellere... Shaik! Ja. Velkom. Han skulle da farlig, han der. Ja, han skrubber sgu med en pistol, mand. Kan han det? Ja, han skrabte mig bag ham, og så gjorde han sådan her. Og nu går der bare, hvad jeg siger, ikke? Og så bedte ham om at tage hånden ned til hans... Gjorde du det? Nej, jeg gjorde det da ikke. Jeg hørte godt, han sagde det der med handjob. Ja, han tror mig med en gun eller muligt. Spørgsmålet, skal jeg anmelde det eller sådan noget? Jeg ved det sgu ikke. Jeg tror du politiet, de gider at gøre noget? Nej, det tror jeg ikke. Puh, jeg er bange for ham. Det er jamen, det er fandme. Vi skal gøre et eller andet, John. Vi skal gøre jeg det tror, andet. Jeg tror, det gælder om at være på god fod med ham. Vi skal gøre et eller andet ved ham. Det synes jeg, det var en god idé. Gør noget ved ham. Ja, vi skal... Jeg ved også bare, hvis det fejler, så er det ham, der gør noget ved os. Hvis du forstår. Jamen, jeg forstår det godt. Men Shaik, vi bliver nødt til at gøre et eller andet. Den her verden, den er sindssyg. Den er sindssyg. I like a girl who's so professional, yeah. She get off work, she get loose and know how to let it go. She sip on drink and move that thing. Damn, she's so fly.